I dag er det med den sidste dag, hvor vi spiller Dragon Ball med Dragon Ball Ratchet Blast 2. Ja, selvfølgelig spiller vi også med det er ikke sidste gang i alle videoer, men jeg var for det her indtil lige nu. Kan vi lige sige hej til spilleren Shahab, som der skal spille for sidste gang i dag. Ja, han siger dags, gør han. Og hvis jeg kan filme det her godt nok, tror jeg faktisk godt, I kan se det. Beklager, jeg er råd til at filme. Jeg er bedre end dig. Så jeg kan godt forstå, hvis I ikke kan lide videoen. Men jeg gør mit bedste. Husk lige på det. Er du snart færdig, Shahab? Jeg skal finde nogle ordentlige nogle, og ikke bare nogle bøssekaler. Og i hvert fald skal vi lige sige en ting. At vi ikke skal have så mange mænd på den her gang. Så bare tag 2, Shahab. Jeg overgår godt til langt, som jeg sagde før. Bare 3. 2. 3, det er fint. 2. Nu har jeg lige valgt 3. Ja, okay. Jeg håber ikke, jeg har valgt Vegeta på mit hånd. For jeg gider ikke kæmpe med det samme. Og indtil nu... Jamter. Lige nu så røvsyg keder jeg mig. Så... Mod far, mand. Så indtil nu... Mod Son Gokus far. Bardock. Men ja, I kan se... Han har Random bane. stand på Dragon Ball. Lidt. Men alligevel. Og jeg vil lige sige en ting til jer. Ja, jeg kommer lige tilbage. At I vil gerne måske se mit værelse. Så. Ja. Ja. Det er fucking cool, ikke? Og så ser jeg lige mine plakater. Der. Og så går vi i gang. Lad os se, om jeg kan huske det her pis. Og jeg har været fuld gang med at spille. Den lille hund. Nej. Hotjama, siger Og de. hvor laver man skjold? Og jeg har kan åbenbart ikke huske noget som helst spillet af. Og jeg skal spille efter ham. Og jeg vil gerne snart komme i gang, fordi det er fucking fedt spillet. Så er du ikke snart færdig? Den hund, mand. Ja, man. Sharp, du... Ja, jeg kan ikke sige noget. Så god er du. Bruger du det super attack? Ja. Allerede, mand. Hvor dumt. Dumt. Fuck, hans super attack er slapt. Det sidste skal jo være pis. Hvor kan han her? Men det er for noget lort, det der. Så. Du kan også bare lade være med at trykke sharp. Men ja, som, altså, I kommer nok også til at se nogle andre, men jeg er ikke særlig god til at filme i dag. Jeg er fucking træt. Jeg var igen til fest hele dagen i går, så... Ja, fordi vi skulle afsted, så gav jeg er så fucking træt. Så undskyld, hvis jeg ikke siger særlig meget. Og jeg er også lige kommet tilbage fra skole, mand. Men hvis det er juleferie på fredag, så kommer jeg nok med nogle masse videoer nu. Som der bliver fucking fed, tror jeg. Jeg håber bare, at jeg kan. Som jeg sagde før, jeg er nemt det til det, så ja, jeg kan godt forstå, at I ikke kan lide den. Jeg gør mit bedste. Ja, han gør. Og næste gang er det jo Sharps kanal, vi er på. Han åbenbart vil gerne have den samme som mig, så vi er på samme hold. Hvad fanden? Så vi vores kanaler bliver nu sammen. Men næste gang er det ham, der filmer, og det er mig, der ikke filmer. Så ja. Glæder jeg til det. Og Shahab. Ja. Jeg gider ikke filme mere. Så bliver vi lige færdig med den der bane. Okay. Efter jeg nappet ham her. Ja, ses folkens. Det var den aller sidste episode i dag. Beklager, jeg er fucking træt, så jeg kan ikke lave mere. Så, jeg kan ikke lave flere episoder lige nu. Men så jeg tror meget fra, at vi vil spille lidt mod hinanden. Men ja, altså,
hørte hvad Shark sagde, men som jeg sagde, eller som jeg har ikke sagt det, men jeg siger det nu, at på fredag der får jeg min computer tilbage, den er ødelagt, og så bliver det meget bedre. Kameraet og alt det shit. Nå, see you later.